Okay, lige før videoen den starter, så vil jeg godt sige, at nu sidder jeg her og redigerer den, og jeg kan se, at der ikke er noget in-game lyd på, det må jeg sgu meget undskylde, men jeg kan ikke rigtig optage den om, fordi jeg troller ind med VH, så hvis jeg gør det igen, så tjekker jeg nok for VH, men ja, jeg spiller bare videoen nu, ja. Hvad så? Det er mig, Skrister Rotten her, og i dag der tænker jeg simpelthen hen, at vi skal trolle en ven i CSGO. Det er en fra Tjekkiet, så hvis han skriver noget på engelsk i chatten, så er det derfor. Så det hedder Tjekkiet, det hedder Tjek på engelsk. Men lad os bare komme ind i CSGO. Så, jeg tænker lige, vi restarter game. Og han har ingen idé om, at jeg sidder wallhacker. Eller wallhacker. Hvor det her? Ej! Hvad fanden hjælper det, at jeg bruger wallhack, eller jeg ikke kan ramme en skid? Et spændende sted. Easy. Se ham. NS. Nice shot. Easy. Og der er det alle mulige random maps, så der er alle mulige game moves og sådan noget. Nice. Det skal jeg bare lige tak. Han er herovre. Jeg ser det også. En lille ulempe. Lad os håbe, han ikke kan se mig. Easy. Alt for nemt. Og hvis I ikke har set det, så har han MGE, og jeg kunne gå no 4, så han burde jo egentlig have en fordel, men han blev bare deleted af mig. Burde måske have bare mit aim op, bare for at have en lidt større chance for at være sådan ordentlig god. Jeg skulle lige til at sige, at han skal vel også have en runde på et eller andet tidspunkt. Kom nu! Så failer vi det, hop. Det var stolt. Nej, din får ikke. jeg dingede ham. Easy, man. Nå, hvor er han henne? Vent, hvad? Nej, nu tager jeg bare runden, da jeg kan se ham. Tak. Kan han række? One top. Okay, vi skal også huske at variere kosten lidt, så det kan være, vi lige skal give ham en lille chance. Det var ligesom om, at vi ikke skød på der, hvor han var. Så. Okay, vi er på med klokken. Haha, just. Jeg synes ikke, han er en god ven længere. Hvor er det lort spray, det der. Vi ved jo alle sammen godt, hvor han er, men... Han skriver, hvad min række er. Det er også true nok, jeg har ikke spillet CS i lang tid. Det kan godt være, han ikke har set det, så... Jeg spillede i hvert fald en gang ret meget CS med ham. I'm just smurf, Easy! Nej.
Nordhacks. Jeg tager. Det er lige før det her, det får mig til at se dårligt ud. Det er ingen af ham lige. Mit aim, det var totalt trash, det er helt sindssygt. Okay, hvor meget er min headshot procent? Nå, ja. Yeah. Lad os lige have lidt sjovt. Ved jeg så selvfølgelig godt, hvor han er. Han skriver nu, han hader mig. Det var da ikke et sødt ord. Det var da ikke sødt sagt af ham. Nej. Deleted. Ah, nej. Free rounds, man. Nu skal de pisse ham af. Ej, det er lige dumt, mor. Han har lige skrevet, jeg sletter din mor. Okay. Det der, det var... Måske så han mig. Jeg ved det ikke. Gør han det her for at flyve lidt langsommere. Wow. Hallo? Spil? Hvor fik jeg kun en kugle i ekstra magasinet? Jeg skal reload. Okay. Jamen, jeg ville også være sådan lidt træt af det, hvis jeg var ham. Det er lige det. Blande af. Skal vi bare lige skifte sådan den her ting? Nej, vi kan også komme bag boksen, så ved han det slet ikke. Nej! Nej, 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 nej! Nå. Nå! Så. Fuh! Det var da ikke særlig godt. Åh, ups, du var... okay. Jeg synes, hvis lige, at han wallbang mig lige. Hvordan kunne han dog? Nej. Ikke så sådan noget. B-hop. Altid B-hop. Nå, det var da sådan ret nemt det her. Goal nummer 4 mod MGI. Helt fair fight. Helt fair fight. Eller noget. Men jeg vil sige rigtig mange tak for du. Dig. At du har set med på den her video. Jeg har haft det ret sjovt. Og hvis du også har haft det sjovt, så smid et like på den her video. Og husk at subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Og slå klokken til, så du altid kan have det sjovt. Når jeg vil lægge en ny video ud. Og ellers har jeg ikke mere at sige end. Jeg tror, vi ses i min næste video, og vi ses. Hej.